Hej så og velkommen til Sonic Test. En lille gennemgang af software til deres nye mus for Rocket, der hedder Tyron. Som I kan se, så står alle settings på engelsk. Men hernede for neden har vi muligheden for at vælge, hvad for sprog man vil have. Det vil sige, at hele interfacet skifter ikke sprog, men du kan se oversættelsen af det, du nu peger på nede i bunden. Først og fremmest vil jeg sige, at alle de musindstillinger, du kan her, er nogle af de samme på alle andre muser men det, en af de ting som jeg vil lægge vægt på her det er at jeg vil bare lige vise hvad jeg har hvad jeg bruger hvis jeg skal øh, det, lave nogle indstillinger på den her mus det er følsomheden som jeg har her den kan jeg skifte op og ned her øh, musjuels speed øh, hvor følsom den skal være har man her noget med den nye knap som sidder op ved op ved din, din fingerled har man her ved at skyde på det er den så er der forskellige DPI settings. Det er, hvor følsom den skal være på din musemod, hvor hurtigt den skal reagere, når du nu hvad hedder det, fører musen frem og tilbage på overfladen. Så er der forskellige andre knapper, eller forskellige andre menuer herop. Der er en knapmenu, hvor du kan stille på alle knapperne i forhold til, hvis du bruger dem i spil, og du bruger dem i Windows. Der er forskellige nogle, og dem kan du skifte imellem med noget, der hedder Easy Swift Button den sidder også på musen, og så har du mulighed for at skifte hurtigt fra det ene til det andet. Her har vi noget Advanced Control, det er alt for avanceret til mig, det er ikke noget jeg bruger, men det kan man få, du kan se her, et sound feedback, hvis du skifter på nogle indstillinger eller et eller andet, så kan det give dig noget, noget lyd. x øhm, Accelerator Calibration, det er den nye knap, der sidder, den paddle, der sidder ned på venstre side af din tommeltot, der er mulighed for at kalibrere den, vi kan lige hurtigt trykke her, så kan man sige start kalibrering, så står der her, man skal, man hvad man skal ikke røre ved paddlen nu, så skal man så, skal man så, så skal man trykke den op, hele vejen, så registrerer den, så skal man gøre det hele vejen ned, så har man faktisk lige kalibreret en af de nye knapper der, sådan der, det var flot, det, det er faktisk en knap, som jeg vil komme, komme mere ind på i anmeldelsen. Det er en knap, som skal bruges. Det er faktisk et, et, et nyt komcept, eller koncept, koncept, hedder det, som jeg ikke har set før på nogle mus, men ja, det er på den mus her. Forestil jer, når I kommer flyvende i Battlefield 4, og I gerne lige vil, uh, I, I bare vil uh, dreje til højre eller venstre på akslen. Det vil ikke sige, I vil ikke dreje flyet, men dreje, med tilt til siderne. Så kan man tilt her med den her mulighed for højre og venstre. Det er faktisk rigtig fedt lavet. Så har vi, ja, polling rate, det er ikke noget, jeg bruger til noget, men det er jazz, du overfører over til computeren med. Det er ikke noget, jeg bruger til noget. Noget af det, jeg synes, jeg er fedt, som jeg vil bruge noget til noget, at settings bruger jeg ikke sådan rigtig til noget. Det, det er alt for avanceret til mig. Det, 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 er jeg slet ikke brug for, når jeg sidder og spiller. Men der er mulighed for det for jer, der godt kan lide det. Så har vi noget, der hedder Color Control. Det er det, der er fedt. Masser af farver. Det, det, er jeg ikke så meget til, men det er rigtig fedt, man gør det. Du kan få det til at blinke forskellige farver, skrue op og ned, trække hvert i... Eller... Hvad hedder det? Brief. Det er, at du skruer op og ned for de forskellige lysfarver, eller lys, muligheder, der er i selve musen. Så er det ser rigtig fancy ud i mørke. Jeg har taget nogle små billeder af det, så I kan se, hvordan, de ser, hvordan farverne de ser ud nede i bunden. Og det kan man selvfølgelig gøre utrolig mange ting med de farver. Der her, her har vi sådan noget der Trophy Achievements. Det ved jeg ikke lige her, hvad det er. Noget, du kan... <laughs> jeg ved ikke, om det er en konkurrence eller hvad det er. Left 40 clicks, så skal man lave det total for, for at vinde. Det ved jeg ikke, hvornår skal man så gøre det. Så skal man starte. Hvornår skal man starte den så? Det ved jeg ikke, hvornår man skal have det. Om det er, om noget man spil. Det er ikke den denne for mig. Jeg er, det er ikke nødt til at bruge sådan noget bagel. Kunne høre det ord. Det er et dansk ord. Nå. <laughs> Videre. Update den support. Her har vi muligheden for at opdatere softwaren og firmwaren til musen. Men øh, det helt smarte ved det her, det er jo, at den selv registrerer, om du har det rigtige firmware og det hele. Så når du så genstarter din computer, så spørger den, om du har lyst til at få opdateret din drivers software eller til din, til din firmware, til din mus. Så trykker man selvfølgelig ja, så vil man have det nyeste. Men øh, her er mulighed for at gøre det. Online support til sig selv. Hvis der nu ikke er noget, musen, kan du her trykke ind på at skrive en, en, hvad hedder det, en, en ticket eller en eller anden sag, du nu har på din mus, du synes, der ikke helt virker. Der skal så lige sige, at du skal huske at registrere dit, din mus. Og der står nogen på din bord, alt som følger med. Der står de informationer, du nu skal skrive ind i det. Ellers har jeg ikke så meget at sige. Her ned for neden har du fuldstændig mulighed for at lave en masse profiler. Og du kan load dine profiler. Du kan save dem. Og du kan redigere dem. Du har fem forskellige valgmuligheder. Fem forskellige profiler du kan bruge. Øhm, til det du nu skal. Hvis du nu har fem forskellige spil. Du har fem forskellige layouts på din mus. Som du kan bruge i hver eneste spil. Selvom det er rigtig mange at huske på. Jeg synes at allerede de knapper. De her 16 forskellige knapper der er på den her mus. Det er rimelig svært at finde ud af hvad man lige gør med alle de knapper. Så for mig er det en alt for avanceret mus, men for jer, der er totalt hyped på at have en mus, der kan rigtig mange ting, så er det her en super mus for jer. Ellers vil jeg sige tak, og jeg håber, I læser hele anmeldelsen. Vi ses ind på siden. hej. hej.